Nu. Godmorgen. Jeg synes stadigvæk, at det er hårdt. Kan den ikke? Så sluk. Ja, det. Okay. Jeg bruger lidt hos mig. Godmorgen og velkommen til webinaret om kortlægning af kommunernes indsats og strategier for den cirkulære omstilling af byggeriet. Kortlægning er lavet transition på initiativ af os i Realdania, og mit navn er Vera Noldus, og jeg er projektchef her i Realdania. Og fra Aarhus har vi Line Nørmark fra Transition. Jeg vil lige tage jer fort igennem programmet for den kommende time. Efter min korte indledning her, vil Line præsentere selve kortlægningen på cirka en halv time. Og derefter er den halv time til spørgsmål. Og så siger vi tak for i dag kl. 10. Vi stiller spørgsmål i den, der hedder Q&A. Gerne løbende, så samler jeg sammen og følger op, og så skal jeg også huske, at webinaret bliver optaget, og I får tilsat link til alle, der har tilmeldt sig, får link til optagelsen og publikationen. Jeg nævner også nogle publikationer, og links til dem får I også. Det bliver inden for et par dage. Inden jeg giver ordet til Line, så er lige på over, hvorfor vi er gået ind i dette arbejde. I Realdania har vi været optaget af at nedbringe byggeriets ressourceforbrug og klimaaftryk i en del år nu. Og den grønne omstilling af byggeriet handler jo blandt andet om, at vi renoverer og transformerer de bygninger, vi allerede har. Vi bygger mere biogent, vi bor på færre kvadratmeter, og vi arbejder langt med cirkulært i stedet for lineært. Vi ved jo, at mange er på vej i branchen, og for at alle skal gå den vej, skal cirkulært byggeri blive langt mere udbredt og tilgængeligt, så vi kan gå fra pilotprojekter til det, vi kan kalde hverdagspraksis. De seneste 5 år har Realdania støttet og igangsat omkring 60 cirkulært byggeri-relaterede projekter, der alle på en eller anden måde har bidraget til at understøtte den her omstilling. Og nu vil jeg gerne vise jer bare et udvalg. Det skulle I gerne se nu. Så lige gør den stor her. Blandt andet roadmap for cirkulær økonomi i byggeriet, lavet af Teknologisk Institut. Der er cirkulær udbud, det er en vejledning, og der er også en vejledning til cirkulær kriterier i konkurrencen. Risiko som barriere for bæredygtigt byggemateriale, det bliver lavet af Værdibyg, og bæredygtigt byggemateriale, det omfatter både det biogene og det cirkulære, altså genbrugsmaterialer. Og for nylig har vi lanceret, til sidste uge lancerede vi analysen cirkulær byggeri fra tanke til politisk handling, og den findes også i et resume. Der i hjørnet ligger cirkulær økonomi i byggeriet, som er et samling af 7 temaark og en sammenfatning med en masse helt opdateret data om materialer, ressourcer osv. Og de ligger alle sammen tilgængelige på vores hjemmeside, og links bliver delt i chatten og bliver også tilsendt. Nu stopper jeg lige delingen igen. Det var blot et udvalg. I øjeblikket forbereder vi i Realdania en større indsats, som vi håber at kunne offentliggøre i starten af 2025. Og formålet med den indsats er, at det bliver nemmere og mere attraktivt for branchens aktører at udføre cirkulær byggeri i praksis ved fremme tilgængelighed, dokumentation af materialer, afsøge nye værdikæde samarbejder og også vel at skubbe lidt til de forventninger, vi måtte have på bygningers til bygningens udtryk i en fremtid, hvor vi ikke bare kan plukke nye materialer fra hylderne. For at kvalificere den indsats har vi blandt andet ønsket at blive klogere på, hvor kommunerne er, hvad angår cirkulært byggeri. Hvilke barriere kommunerne oplever, hvad der skal til for dem at komme videre. Kommunerne er jo blandt de største bygningsejere og bygherrer i Danmark, og derfor har kommuner et stort potentiale og masser af ambitioner for at blive et omdrejningspunkt for den cirkulære omstilling af byggeriet.
og det skal vi høre mere om i dag. Der skal lyde kæmpe tak til alle kommuner, der har bidraget til kortlægning. Tak til jer, der lytter med i dag eller senere. Og særligt et stort tak til Transition for at bringe deres faglighed og erfaring i spil og for deres store engagement i projektet. Og nu går ordet videre til dig, Line. Værsgo. Tak for det, Vera, og godmorgen til alle jer derude. Dejligt, så mange vil lytte med. Vi har været meget glade for at lave den her analyse og den her kortlægning. Det er et meget spændende stykke arbejde, vi har fået lov at dykke ned i. Det er jo en kortlægning af kommunernes indsats og deres strategier inden for den cirkulære omstilling af byggeriet. Simpelthen for at finde ud af, hvor modne er de danske kommuner i Danmark til at arbejde med cirkularitet, og hvor meget har de egentlig allerede gjort derude. Helt kort om os, så er Transition ved at være 10 år gammel, og vi arbejder med omstillingen til det bæredygtige samfund. Det er både på analyseplan, men også rigtig meget på det strategiske og det operationelle plan. Og vi har blandt andet arbejdet rigtig meget med cirkularitet, både i byggeriet og inden for andre brancher, men har også arbejdet rigtig meget med kommuner. Men det har været mange forskellige typer af projekter rundt omkring, og det har været meget med kommuner, som jo gerne vil det her. Så at få lov at dykke ned i hele det danske landskab og se, hvordan det egentlig står til derude bredt set, har været enormt spændende at få lov til. I dag vil jeg lige komme lidt ind på de fokusområder, vi har haft i den her analyse. Og så lidt dykke ned i nogle forskellige kategorier, som vi har delt det op i, nemlig den menneskelige faktor, erfaringen ude i kommunerne, hvor langt er de med strategi og procedurer, og hvilke barrierer ser de egentlig, der er nogle af de største inden for at arbejde med det her cirkularitet i byggeriet. Og så hvad er det for nogle fremadrettede behov, vi kan se, der så er for at, ligesom at understøtte den her agenda derude. Kortlægningen har vi lavet ved at først og fremmest at sende et spørgeskema ud til alle de danske kommuner. Det har vi gjort ud fra vores eget netværk, men også med et stort bidrag fra KL, så tak til dem. Og vi har faktisk fået svar fra 48% af de danske kommuner, og det har bredt sig rigtig fint geografisk ud, både i forhold til størrelser og i forhold til placering. Så det har været en rigtig fin datagrundlag, vi har haft til den her analyse. Derudover er der også 6 kommuner, der har deltaget i et dybdegående interview, hvor vi ligesom har fået lov til at få uddybet og underbygget alle de her resultater fra den kvantitative analyse. Så vi ligesom har haft mulighed for at spørge noget mere ind til de her ting. Men den her spørgeskemaanalyse, den er delt op i kommunernes nuværende og deres fremtidige indsatser. Så er den været delt op i organisering, altså hvem er involveret, hvor meget, da det også kan være meget forskelligt ude i kommunerne. Og så hvilke motivationer og barriere, de har haft for at arbejde med cirkularitet i byggeriet. Men for også lige at definere cirkularitet i byggeriet, fordi man kan have mange forskellige måder at definere begrebet på, så har vi valgt at snævre det ind til nogle bestemte fokusområder. Og det er blandt andet design, der reducerer ressourceforbrug og muliggør adskillelse af materialer, også det vi kalder design for adskillelse. Så er det genbrug af byggematerialer, både hvor meget man har brugt til nybyggeri, men også til renovering, og man har gjort sig nogle erfaringer med det. Så er det selektiv nedrivning for at kunne genbruge byggematerialerne, når man nu river ned i forbindelse med for eksempel en renovering eller en total nedrivning. Og så er det også fokus på, om man vælger at renovere og transformere, frem for at rive ned og bygge nyt. Så det har ligesom været det analyseområde, vi har valgt at definere i den her. Og nogle af de indsigter, som vi har fået, og som jeg kommer til at dykke ned i dag, det er blandt andet, at faktisk 70% af kommunerne har arbejdet med cirkularitet i byggeriet. Så det er faktisk en rigtig stor andel, der allerede er i gang med det her. Men dog er det kun 28%, der har afsluttet projekter, så det viser også, at det er lidt i sin spæde start stadigvæk. 23% af kommunerne siger, at de har arbejdet med design for adskillelse, kommer også lidt ind på. Men kun 6% af kommunerne har faktisk nogle faste procedurer for at arbejde med det her felt. Og hvis vi så kigger på de procedurer og strategier, så er der 36% af kommunerne, som har en strategi. Men ud af alle dem, der ikke har en strategi, er der rigtig, rigtig mange, der ønsker at få udarbejdet en. Og faktisk 80%, der siger, at de gerne vil det. Rigtig mange kommuner planlægger også at skrue op for indsatsen. Men igen er det kun 6% af kommunerne, der har nogle målsætninger inden for det.
Så det er nogle af de her ting, jeg lige vil komme til at dykke mere ned i i dag i det her webinar. Men vi har delt de her modenhedskategorier op, som jeg også sagde tidligere, og det er for at vurdere kommunernes modenhed inden for nogle forskellige områder, for det fandt vi meget hurtigt ud af, at vi var simpelthen nødt til ikke bare at kigge på et felt på en gang, for de arbejder med det på mange forskellige måder. Der er den menneskelige faktor, og det handler jo om kommunerne overhovedet har lyst til at arbejde med cirkularitet. Der skal være noget, der giver dem noget lyst og vilje at gå på mod for at gå i gang med det her. Så er der erfaring, og den indikerer ligesom, om kommunen overhovedet har nogle, altså allerede har etableret sig nogle erfaringer med cirkularitet i praksis. Så om man har nogle helt konkrete tiltag, man allerede har indarbejdet eller er gået i gang med at arbejde med. Og så er der til sidst det her med strategi og procedurer, for nogle kommuner har måske faktisk en strategi om at vil arbejde med det, men har ikke nogen erfaring endnu, og andre har faktisk noget erfaring, men har ikke nogen strategi. Så det handler om deres modenhed inden for at få etableret de her strategier, og også hvor stor opbakning der ligesom er, for eksempel fra politisk side, i forhold til at arbejde med det. Men hvis vi lige dykker ned i det her med den menneskelige faktor først, så har jeg sådan taget en 3-4 indsigter med fra hver kategori. Og man kan selvfølgelig se mange flere indsigter i selve rapporten. Men noget, vi har spurgt til, det er, hvad der rent faktisk motiverer kommunerne til at arbejde med det her. Det er jo ikke på den måde en skal-ting, men hvad er det så, der egentlig gør, at de overvejer det, eller allerede er gået i gang? Og rigtig mange siger faktisk, at det er for at gøre byggebranchen grønnere. De ser simpelthen sig selv som en rollemodel, og nogle af dem, der skal gå foran for at vise, hvordan man gør. Og så handler det også om at få opbygget den her viden i kommunerne om, hvad der skal til for at komme i mål med det. Og så er der også mange, der har defineret noget i deres klimahandlingsplaner, hvor cirkularitet det simpelthen understøtter de målsætninger, de har der. Og der er en kommune, der siger, at kommunen er et godt sted at gå foran for at vise de her ting, og det vil vi jo gøre i det omfang, vi kan. Men at det, der er problemet, det er, at de mangler ressourcer til det. Hvis vi så ser på, hvor risikovillige de er i forhold til at forsøge at implementere de her cirkulære tiltag, så er der ikke særlig mange kommuner, der er særlig risikovillige. Og deres risikovillighed opleves primært som middel eller lavere. Og der er kun 15%, der har tilkendegivet, at de er risikovillige, eller meget risikovillige. Hvis vi lige tager fra en af vores interviews, er der en kommune, der siger, at risikovilligheden i embedsværket er der kun, hvis der er politisk opbakning. Og ellers har man ingen risikovillighed. Man er nødt til at have dem med, for ellers så bliver det bare et rigtig dårligt projekt. Generelt kan vi se, at noget af det, de savner derude, det er den her politiske opbakning, for ellers er det rigtig svært at komme i mål med tingene, eller i hovedet få lov at komme i gang med tingene. Og ligeledes har vi også spurgt til ledelsens opbakning i arbejdet med cirkularitet, og her er der en lidt større opbakning, men der kunne stadig være plads til endnu mere opbakning fra ledelsen. Og igen, noget af det, der virkelig kræves for at kunne komme ud af rampen med det her. Men hvis vi så ser på kommunernes erfaring, så selvom der måske ikke bliver oplevet så stor risikovillighed, og at ikke alle oplever så stor opbakning, så er der faktisk 70%, der allerede har arbejdet med cirkularitet i byggeriet, mens 30% ikke har. Men det, der også er interessant, det er antallet af byggeprojekter, hvor man har arbejdet med cirkularitet, for det er faktisk ret begrænset, at selvom man har arbejdet med det, så er det faktisk 82% af dem, der kun har arbejdet med 1-5 projekter. Og det understreger igen, at branchen er i gang med at skabe sig den her erfaring, men også at vi er i en meget tidlig fase med at tilegne os den her erfaring inden for cirkularitet. Og det samme siger den her, det her diagram faktisk også, at status på de projekter, hvor man har fokus på cirkularitet, der er det kun 28% af kommunerne, der har afsluttet projekter, der inkluderer cirkularitet. 36% af kommunerne er i gang med deres første projekt, så de kan få nogle erfaringer til det videre arbejde med cirkularitet.
Og 6% af kommunerne nævner, at de har forsøgt at komme i gang, men uden at det var lykkes. Og det er noget, det vi også kommer til at kigge på, når jeg kommer ind på nogle af de barrierer, der er for cirkularitet i byggeriet. Så har vi også spurgt til, om de har arbejdet med design for adskillelse. Fordi det er jo et koncept, der er et af de her cirkulære principper, som er mere komplekse at arbejde med. Og det er jo ikke kun afhængigt af bygherrer, entreprenører og nedrivere, men også af de producenter, som designer produkter, der kan skilles ad, eller byggekomponenter, der rent faktisk kan skilles ad. Så derfor så synes vi egentlig, at antallet af kommuner, som har erfaring med det, nemlig 23%, var positivt overraskende. Og 19% af kommunerne uddyber, at design for adskillelse det er et koncept, som de er ved at indtænke i forskellige projekter. Og det uddybes også, at projekter, som de lykkes med, det blandt andet er at bruge kalkmørtel til murstenene, så de kan skille sig igen, men også at arbejde med CLT, med CLT-elementer, som kan skille sig igen. Og så er der også rigtig mange kommuner, der nævner, at de har skrevet design for adskillelse ind som designkriterier i nogle af deres projekters udbud. Så det ser vi egentlig som meget positivt, et meget positivt resultat. Der er faktisk også rigtig mange kommuner, som selv har prøvet at tage byggematerialer ud af eksisterende bygninger, med det formål at kunne genbruge dem, nemlig 60% af kommunerne. Og hvis vi så kigger på, hvad er det så for nogle materialer, man har prøvet på at genbruge og tage ud, så er det nok ikke helt overraskende, at 36% af det er mursten. Og den næst mest afprøvede fraktion, det er så træ. Og i den kvalitative undersøgelse her, hvor vi har været ude og interviewe nogle af kommunerne, der er der en af kommunerne, der uddyber, at der efter erfaring med genbrug af døre er skabt en meget positiv tilgang til at forsøge at genbruge flere fraktioner. Og det både har vist sig økonomisk og CO2-mæssigt, at der var en meget tydelig gevinst ved at genbruge de her døre. Og de anerkender, at de på nuværende tidspunkt opererer med nogle meget lavt hængende frugter, for det er måske ikke det, der batter allermest. Men det giver en hel masse erfaring på den korte bane. Og det skal simpelthen så skabe fundament for den der langsigtede omstilling, hvor at man også kommer hen og begynder at genbruge nogle af de mere ressourcetunge fraktioner, som for eksempel de bærende konstruktioner. Men det er det, vi igen og igen oplever, når vi er ude ved kommunerne også, at det her med at komme i gang, også med de helt lavt hængende frugter, for at begynde at oparbejde den her erfaring, det danner rigtig stor grundlag for at komme videre og få motivation til at prøve den næste fraktion og den næste fraktion. Og her lige et citat fra kommunen, der siger, at vi skulle have taget alle dørene. Vi ved nu, at det er billigt for bygherren at bede om at få dørene selv. Og det er en konkret erfaring, som at de har fået med sig. Hvis vi så kigger lidt på strategi og procedurer, så er der flere af de kommuner, der har lagt en strategi for cirkularitet i byggeriet, der uddyber, at deres strategier er brede og uden konkrete målsætninger. Og at fælles for de vedtagne strategier er, at de fokuserer på at transformere og renovere frem for at bygge nyt. Og så sigter de mod at få så få kvadratmeter som muligt. Så det er meget den her del af cirkularitet i byggeriet, som man har inde i sine strategier. Og i de uddybende interviews, der understreger flere af kommunerne også vigtigheden i, at støtten kommer fra ledelsen. Så der ligesom internt er nogle klare og fælles definitionsrammer, der ligesom målretter de her indsatser og tydeliggør et fælles mål for cirkularitet i byggeriet. Og som sagt, så har vi jo spurgt kommunerne, om de har en strategi for at implementere cirkularitet. Og det er der 36%, der har. Og hvis vi kigger over i den anden kurve herover, så viser det, at 80% af de kommuner, der så ikke har en strategi, rent faktisk ønsker at udarbejde en. Men kun 36% af kommunerne har ligesom den her strategi allerede. Så det viser et klart incitament til ligesom at få udviklet og understøttet de her strategier, og hjælpe kommunerne med at komme i gang, og også hjælpe kommunerne med at komme ud over rampen med det. Og der er lige et citat her fra en kommune også, der siger, at vi har et rigtig godt billede af, hvad der skal til, og hvad der skal ske. Så det kommer, det er jeg helt sikker på.
Men det er at beskrive strategien fra det overordnede og ned til det operationaliserede niveau, der ligesom det afhænger af det hele. Der er også flere kommuner, der uddyber, at de er ved at forfatte strategier, som for eksempel ejendomsstrategier eller bæredygtighedsstrategier, men der er stor forskel på, hvor langt de er med det. Kommunerne fordeler sig ligeligt på at henholdsvis godkendte strategier og have en proces og en retning for de kommende strategier. Og ligesom have noget fokus på at få det her gjort. Og der er kun 7% af de adspurgte kommuner, der tilgengiver, at de har etableret faste procedurer. Og det er noget, det vi har bemærket rigtig meget, at der ikke er ret mange, der har nogle procedurer for at arbejde med det her. Og de uddyber så også, at de procedurer, de har, det primært er inden for udbuds- og tilbudsbetingelserne. Og det vil jo altså sige, at der er 91%, der ikke har nogen procedurer. Og der ligger altså et meget stort behov for at understøtte kommunerne i at udarbejde de her konkrete målsætninger og få udarbejdet nogle procedurer for cirkularitet i byggeriet. Og her er en kommune, der siger, at vi starter altid med miljøscreeninger, men det er ikke nedskrevet, det er bare noget, vi gør. Det er som standard, så vi ved, hvor vi er og hvad vi snakker om. Og i de uddybende interviews fra de her 6 kommuner, så er der en udtalt enighed om, at faste procedurer er vigtige, fordi de forpligter. Og det nævnes blandt andet også, at flere af kommunerne, at de ikke har faste procedurer, fordi de ikke har nok erfaring med cirkularitet, så de aner ikke, hvordan de skal få lavet en procedure. Og der er også flere, der nævner, at faste procedurer, de skal prioriteres oppefra, før man i afdelingen kan retfærdiggøre og bruge tid på det. Og det kunne for eksempel være at bruge tid på en miljøkortlægning, eller en materialescreening, eller at få lavet nogle LCA-analyser på for eksempel renovering. Så der ligger altså et ansvar på embedsværket for at overbevise de politiske lag om, at cirkularitet skal prioriteres, og herunder igen, som jeg har sagt mange gange, de der faste procedurer og de her målsætninger, som der virkelig er et behov for at få hjælp til. Der er også en, der siger, at LCA er et rigtig godt redskab, for der ved vi med måske et år i forvejen, at vi skal bruge så mange mursten og spærretræ og nedhængte lofter, og når vi så samtidig bygger den der genbrugspipeline op, så har vi et meget bedre overblik over, hvilke ting, der ligesom kan lappe ind over hinanden, og man har tid til at planlægge det bedre ordentligt. Som jeg også sagde helt indledningsvis, så 80% af kommunerne, de planlægger faktisk at skrue op for indsatsen omkring cirkularitet i byggeriet. Og de udtrykker, at det både er klimaagendaen, det er ressourcebevidstheden, det er de politiske målsætninger, der er katalysator for den her planlægning om at skrue op for indsatsen. Og de uddyber også flere af kommunerne, at det er konkrete målsætninger som at reducere antallet af kvadratmeter, det er at stille krav til minimum én materialefraktion skal være genbrugsmateriale, eller at for eksempel stille et procentvis krav til anvendelsen af genbrugsmaterialer. Så er der også nogle barrierer inden for cirkularitet i byggeriet, mange af barriererne, dem kender vi på forhånd, også ud fra nogle af de publikationer, som Vera nævnte i starten, men vi har så spurgt kommunerne ind til, hvad de ligesom ser som de største barrierer. Og det er faktisk meget afhængigt af, hvor modne kommunerne er, og hvor meget de allerede har været i gang med de her ting. Hvor kommuner med lav modenhed, de oplever en udfordring ved at definere cirkulært byggeri. Så de er slet ikke nået til at skulle overbevise det politiske niveau om at prioritere det endnu. Så er der de kommuner, som har en mellemmodenhed i at arbejde med cirkularitet i byggeriet. De mener, at der mangler politisk opbakning. Og det er særligt med henblik på at få noget økonomisk råderum til at arbejde med de her lidt mere risikobetonede dele af cirkularitet i byggeprojekterne. Og så oplever de også, at cirkularitet nedprioriteres primært igen på grund af de økonomiske omkostninger, og så de her dårlige erfaringer, man har med både benspænd i bygningsreglementet og fortænkte godkendt i sidste ende. Og så er der de kommuner, som har en høj modenhed, altså som har god erfaring med det, eller har nogle strategier, de møder egentlig en bred politisk opbakning, og de arbejder også aktivt med
bæredygtighed på et strategisk niveau. Men her er der så et ønske om, at bæredygtigt og cirkulært byggeri får et endnu mere øget fokus i fremtiden. Og kommunerne med høj modenhed har ikke sådan den operationelle viden og erfaring til at definere de her procedurer, så langt er man altså ikke endnu. Og deres store udfordring er at konvertere de strategiske målsætninger til et mere operationelt og handlingsorienteret niveau, og begynde at få det ind som noget, man gør på en bestemt måde. Og den allerstørste barriere, kommunerne nævner i forhold til at arbejde med det her, det er simpelthen viden. Det er at have noget mere viden om, hvordan man gør det, og hvordan man tilgår det. Så er det også altså tilgængelighed, og her menes der i forhold til at få nogle genbrugsmaterialer. Og så er det økonomi, placering af ansvar og rammebetingelser, som også fylder rigtig meget i forhold til, hvorfor det er svært at komme i gang eller svært at komme videre. Men mangel på viden er altså den største barriere blandt kommunerne. Og det ser vi både i resultater fra spørgeskemaerne, men også interviewsene, som understreger, at der mangler simpelthen et bredt vidensniveau i kommunerne. Og det er lige fra selektiv nedrivning til genbrugsmaterialernes egenskaber og deres bygbarhed, og så er det alle de der juridiske processer derimellem, bare overhovedet at danne sig et overblik over, hvad der kan være af juridiske processer er kompliceret. Og der er også flere kommuner, der anerkender, at de ikke rigtig besidder den her tilstrækkelige viden til at kunne genbruge andre materialefraktioner end mursten. Men det viser jo også, at fordi der er etableret noget erfaring med at genbruge mursten, så er det noget, man faktisk tør, og noget, man faktisk gør. Så jo mere erfaring, der ligesom kan blive dannet rundt omkring og blive vidensdelt på tværs, jo større er succesraten for at få det her accelereret. Fordi deres generelle ekspertise er meget lav, og genbrug af byggematerialer er i højere grad en tanke og noget, de snakker om, end en handling, de synes, de kan få ud i praksis. Og så har kommunerne også en oplevelse af at være mest trygge i at have deres primære fokus på det, de kender. Og der er også en kommune, der har uddybet, at deres manglende viden om cirkulært byggeri, det medfører en demotiverende arbejdsproces, når de forsøger at komme i gang med det, eller gerne vil prioritere det. At man simpelthen bliver bremset af de her manglende erfaringer og manglende viden om, hvad man kan og hvad man bør gøre. Så det vi altså ser i forhold til behov, det er rigtig meget erfaringsdeling og kompetenceopbygning. Og det er også her, vi ser kommunerne som en rigtig god målgruppe, fordi at rigtig mange har ligesom de samme rammebetingelser, de samme ting, de ligesom arbejder under, og derfor bør der være rigtig godt grundlag for at arbejde noget mere sammen omkring det. Der er altså behov for, at kommunerne de understøttes med nogle redskaber og noget viden til at opnå en generel og bred kompetenceopbygning omkring cirkularitet i byggeriet. Og det handler især om at tydeliggøre, hvordan de her barrierer og udfordringer, de kan omdannes til nogle nye processer og nogle nye tilgange og udviklingsmuligheder. Og trods kommunernes varierende sådan strukturelle organisering, så er der altså behov for at styrke nogle in-house-relationer, og at de her kompetencer, de undersøges og understøttes. Og så ser vi også, at der er behov for den her operationaliserings- og arbejdsdokumenter i forbindelse med lovgivningen. Altså at man simpelthen hjælper på tværs med nogle faste procedurer, som er ens fra den ene bygherre til den anden. Og formålet er simpelthen, at de her dokumenter skal gøre det lettere for kommunernes omstilling med noget større cirkularitet i byggeriet. Og i forhold til de her behov for noget erfaringsdeling, kompetenceopbygning og nogle guides, så vil jeg bare lige nævne til sidst, at vi også har lavet en guide til at understøtte kommunerne, både som bygherre, men faktisk også som myndighed, for der er rigtig meget brug for, at kommunerne går foran, altså kommunerne som bygherre går foran, så der kan blive delt nogle erfaringer, men der er også behov for, at kommunen som myndighed tør og ved, hvad der skal til, for at vi kan komme endnu længere i mål med det her. Og derudover så har Region Hovedstaden et gratis rådgivningsforløb til bygherrer i regionen, hvor man kan få hjælp både miljøteknisk, byggeteknisk, juridisk eller anden form for hjælp til at komme i gang med sin cirkularitet i byggeriet, som jeg også bare lige vil nævne. Og så er der faktisk tid til spørgsmål.
Ja. Så tak, Line, for en grundig gennemgang af kortlægning. Og så er der nu, I kan skrive spørgsmål i Q&A. Der er allerede kommet et par spørgsmål. Og jeg skal også lige huske at sige, som jeg sagde indledningsvis, men for dem, der kommer på lidt senere, vi udsender link til optagelsen og selve rapporten. Kommer ud til alle, der har tilmeldt sig. At det kommer ind for et par dage. Line, jeg synes, kan du sige lidt mere om, hvad den der politiske opbakning, som mange oplever, de mangler? Hvad der ligger der præcis i det? Og hvad der skal til? Altså, der kommer jo en del, der er mere og mere pres fra EU, i form af retningslinjer og lovgivning. Vi har selektiv nedrivning, der nu er vedtaget, men først måske kommer sådan at betyde noget i praksis fra sommer 25. Der er et bygningsreglement, der skal revideres. Altså, kan du uddybe det lidt? Hvad forventer du, der skal til, før den der politiske opbakning bliver større? Og så er der også noget med den der menneskelige faktor, som jeg synes er enormt interessant, fordi i sidste ende er det jo bare dig og mig og alle de andre, der skal tage nogle beslutninger. Så de to ting kunne jeg godt høre lidt mere om. Jamen, jeg kan jo måske faktisk lige starte med den menneskelige faktor, fordi det vi jo egentlig oplever derude, og som den her analyse egentlig også underbygger, det er, at der faktisk er en meget stor lyst til det her. Det er ikke længere noget, der kun er på konferencerne og i de nørdede små grupper. Det er kommet helt ud til alle kommunerne, og det er noget, de ser som en vigtig dagsorden, og noget, hvor de, som vi kunne se, synes, at de skal være rollemodel for at gå forrest indenfor. Så lysten er der, viljen er der, men hvis du bliver bremset, fordi at man politisk ikke har fokus på det, eller man måske siger noget, men helt konkret, så har det ikke ret meget betydning, når det så kommer ned på det operationelle plan, fordi der måske ikke er noget økonomi bag, eller når man står og skal tage en beslutning, så er det noget andet, der ligesom kommer til at trumfe i sidste ende. Ja, det er jo det er blandt andet det, hvad DIBYG kalder i deres analyse om risiko, som varierer den oplevede risiko. Altså, at risiko er ikke kan også være en oplevelse af risiko, som ikke nødvendigvis, altså at man bliver nødt til at også bryde det op. Og det er måske noget, vi skal hjælpe politikere lidt mere med. At forstå, hvad det er, der egentlig hvad der ligger i den her fornemmelse af, at noget er farligt. Det er det ikke nødvendigvis. Jeg har et spørgsmål her, som hedder, jeg forstår ikke helt snakken om miljøscreening, miljøkortlægning. Er det ud over de krav, der eksisterer i dag, eller mener kommunerne ressourcescreening? Jeg tror, de mener, at der ofte måske bliver lavet en miljøscreening, men at gå ud og lave en total miljøkortlægning, det nedprioriterer man, når man så endelig står i det af økonomiske og tidsmæssige årsager. Så man ikke får den her totale indsigt i, hvad der rent faktisk er, og hvad der er af potentiale for genbrug. Ja. Jeg har selv også et andet spørgsmål. De kommuner, der har erfaringer, hvis vi nu kigger for eksempel på Gladsaxe Kommune, der bygger et, opfører et børnehus, hvor de kommer ret langt og har store missioner med at arbejde cirkulært, men de oplever også, at det er virkelig svært at gentage øvelsen. At der handler det så ikke om mangel på politisk opbakning, men handler det om mange andre ting. Kan du sige lidt om de kommuner, der så faktisk prøver, men hvorfor kan det være så svært at gentage det? Jamen altså, det er jo faktisk noget, det vi også vi ser her med genbrug af døre, at nogle gange, så skal det også bare komme lige så stille og opbygges organisk. Altså, at man starter i det små og får sådan nogle erfaringer, og lige så stille hele tiden bygger ovenpå, så det bliver en nem ting, og noget, man bare gør. Hvor at hvis man starter med de her pilotprojekter, så er det meget inspirerende, og det er jo noget, der også giver noget erfaring på et andet plan, men det kan måske bare være svært at få lov at gøre mange gange,
fordi at det så også måske har været ret krævende, og det har været en økonomisk forøgelse forbundet med det. Så jeg tror egentlig, at det er bare meget godt, at det både opstår på det ene plan og på det andet plan. Og det er jo egentlig også derfor, at vi har bygget analysen op i de her forskellige kategorier, fordi det skal både ske noget inden for vores strategier og det politiske, men vi skal også opbygge noget erfaring lige så stille, og vi skal også have den her lyst, altså den er jo helt vildt vigtig, altså at nogen overhovedet vil det her. Men at det hele ligesom opstår forskellige steder i forskellige kommuner, men nu skal vi jo lige sørge for, hvordan får vi så alt det her smeltet sammen, så at det bliver bredt mere ud, og at alle ting er til stede alle steder. Ja. På et tidspunkt. Ja, lige præcis. Det er igen det der med tilgængelighed, at vi får det viden tilgængeligt, nogle metoder og værktøjer tilgængelige for alle. Jeg har et spørgsmål her. Har I spurgt nærmere ind til, hvilke benspænd kommunerne finder i bygningsreglementet? Nej, det har vi faktisk ikke dykket ned i, altså hvad det er for nogle specifikke ting, der er i bygningsreglementet. Men det ved jeg, at der er andre, der er ved at kigge på, hvor det er, at der måske er nogle uhensigtsmæssigheder. Men det er jo en oplevelse, vi ser rigtig, rigtig tit, at det kan være en stor udfordring. Men vi har ikke spurgt ind til det i den her analyse. Nej. Men Monique, der er andre, der gør det på et tidspunkt, fordi nu skal den jo revideres. Ja, og så har Pernille Kernel fra Region Hovedstaden lagt link op til den rådgivning, som du nævnte, Line. Så at det link, det finder I i Q&A-chatten. Så er der et spørgsmål her. Hvor finder kommunen deres inspiration og viden til at få et bedre overblik over deres indsatser? Ved I det? Altså, hvad er deres plan for at blive mere oplyst? Nej, det ved vi nemlig ikke, og det er faktisk også noget af det, vi håber, at nogen har lyst til at gribe. Fordi nogen tager jo på konferencer, og nogen er gode til at komme ud og opbygge nogle viden, og andre, altså, der er jo nogle kommuner, hvor en person sidder med 24 forskellige kasketter, fordi man ikke er særlig stor. Så det er meget, meget forskelligt derude. Men der er helt klart brug for, at nogen hjælper dem med, at alle kan få den her viden. Ja, men kan du sætte et par ord på, når du uddyb det der begreb viden? Handler viden om sådan om data, om at du har nok data, så du tør sådan træffe et valg, eller handler det om inspiration? Hvad ligger der egentlig i det der begreb viden af dit indtryk? Altså viden, det kan være mange ting. Det kan være, hvad må man overhovedet? Må en kommune tage fraktioner ud af en bygning og give det væk gratis? Ja. Må en kommune sælge det til en anden kommune? Og hvilke ansvar påtager man sig så? Må man lave en bygherreleverance som kommune? Og det må man måske gerne, men hvor stor er risikoen så, hvis man gør det? Men det kan også være, hvilke materialer er egnet til genbrug, og hvordan sikrer man sig, hvis der er nogle problematiske stoffer, eller hvis det er noget, der har en eller anden bæreevne, eller i forhold til brand, men man har ikke noget dokumentation for det. Hvordan kan man så indarbejde det? Er der krav om, at man skal have CE-mærkning på sine produkter, eller er der nogle steder, man må lade være? Og alle de her ting, som alle kommunerne egentlig jo sidder og er i tvivl om, men hvor nogen har noget erfaring på noget af det, og nogle andre har noget erfaring på noget andet. Yeah. Ja, ja, den der med ansvarsfordeling, den er jo vældig interessant. Så vidt jeg ved, altså Claus Kellermann fra Roskilde Kommune, han plejer at sige, at jamen, vi tager nærmest alt ansvar. Altså det er sådan, at men det kræver jo, at der er politisk opbakning til at gøre det. At man kan gøre det der, at træffe det valg at være meget tæt på projekterne. Og det kræver også, at man har en vis volumen, som du siger, altså at man er nogle stykker på det område i kommunen. Så det er nok mange ting, der skal sådan, gå op i en høj enhed. Her er der et spørgsmål. Det lyder sådan her. Europæiske standarder inden for cirkulær økonomi er på vej. Det udvikles i den dansk ledet Dansk Standardkomité for Cirkulær Økonomi i byggeriet. Har I oplevet efterspørgsel efter standarder? Både til et fælles sprog og fremgangsmåde? Altså,
Jeg kan sige, at vi har ikke sådan direkte nogen, der har sagt det på den måde, men det er da helt klart noget, der ligger implicit, at der er behov for og en efterspørgsel på. Ja. Andet spørgsmål. Hvordan ser I lovgivningen som barriere for at agere cirkulært? Hvad skal vi være særlig obs på som kommuner? Jamen det tror jeg igen er det her med, hvad må man egentlig, hvor meget ansvar må man tage for som kommune, hvor risikovillig må man egentlig have lov til at være, og hvad er det for, ja, hvad kan kommunen gøre som myndighed, hvor langt må de gå? Ja, og næste spørgsmål ligger lidt i forlængelse af det, og det lyder, er der nogle fagligheder, der er særligt, det gør man er særligt godt klædt på til at drive udvikling, ved man det? Altså det vil sige, kan man forestille sig, at man skulle udvikle nogle særlige efteruddannelsesforløb, for eksempel? Det kan man sige, der er jo hele det her med de problematiske stoffer, som jo kræver noget viden og noget indsigt i forhold til, hvad skal man være særlig opmærksom på. Og så er der hele det byggetekniske, altså hvor bygbart er det at bruge det her materiale, kan det overhovedet lade sig gøre? Og så er der jo også sådan hele det rent operationelle i at skulle pille nogle materialer ned, og de skal hen og opmagasineres et eller andet sted, så skal de måske transporteres, hvem har risikoen, mens de altså under transporten, og hele den der mølle, der går i gang der. Så der er mange steder, man kunne tage fat, og det vil nok være forskelligt fra kommune til kommune, ja. hvor behovet ligger, alt efter hvordan man har arbejdet de sidste mange år i forvejen. Ja, det med farlige stoffer og andre data, der vil jeg gerne lige henvise til det temaark, Teknologisk Institut har lavet for os. De er netop blevet opdateret, helt up to date, og det ligger på hjemmesiden. Hvis man søger, og link, I får tilsendt link, det er 7 temaark og en opsamling blandt andet om farlige stoffer i forbindelse med genbrug. Her er der et spørgsmål hos os i Again, altså virksomheden. Det er Christian fra Again, der skriver. Og hos rigtig, rigtig mange af vores grønne venner, der enten en til en direkte genbruger, industrielt upcycler eller leverer biobaserede produkter, der oplever vi alle, at det er ærgerligt at få ordre til... vi oplever ærgerligt få ordre til kommunale projekter. Det hænger utrolig meget sammen med for lave budgetter, så de gode værdisæt og intentioner ikke implementeres i indkøb hos entreprenøren, underentreprenør osv. Har I kortlagt, hvor mange reelt udførte projektreferencer med reelle ændrede indkøbsvalg, der er udført i kommunalt regi? Ja, det. Og tak for webinar. Bliver du også skrevet. Altså, vi har ikke kortlagt det ud over det her med, at hvor mange procent af kommunerne, der har arbejdet med det, og hvor mange, der har afsluttet projekter, og vi er ikke ret langt. Som sagt, så kan vi jo se, at man er i den spæde start, men når der ikke er politisk opbakning, så er der heller ikke en økonomisk rådrum til at lave projekter, som bliver dyrere end ellers. Og så er det nemlig svært at prioritere de der løsninger lige nu. Så der skal noget mere politisk opbakning til. Det var heller ikke en del af opgaven. Altså opgaven var begrænset til det, du har præsenteret, men jeg synes, det er relevant, meget relevant at kigge nærmere på. Næste spørgsmål. Der er mange spørgsmål, Line. Mange gode spørgsmål. Tak for et godt oplæg. Er der forskel på, hvad I har fundet i forhold til modenhed og barriere mellem store og små kommuner? Det kunne man jo have en antagelse om, i det der er forskel på for eksempel økonomisk råderum, størrelse af kommunens bygningsmasse, men også ledelsesniveau og mængden af bureaukrati mellem store og små kommuner. Nej, og det troede vi nemlig også. Vi har både prøvet at kigge på sådan landkommuner, oplandskommuner, store kommuner, og vi har også prøvet at kigge på de forskellige regioner. Og der er egentlig lige så mange af de små kommuner, som er i gang og har prøvet, som de store. Og det kan jo selvfølgelig
godt være forskellige årsager, forskellige, altså nogle gange kan man måske også være så stor, at det med at få lavet nogle faste procedurer eller godkendelsesprocesserne bliver anderledes, end hvis der sidder en eller anden ildsjæl i en lille kommune, der bare bærer det hele. Så vi har ikke faktisk kunne se nogen sådan mønster i det. Nej, nej, det er jo egentlig meget interessant, og man kan jo se, at ja, nogle af de mindre kommuner faktisk rykker rigtig meget, og det kunne være interessant at blive lidt klogere på, hvad det skyldes. Et næste spørgsmål lyder sådan her. Er problemet med at gentage et projekt med cirkularitet, ikke at man i Gladsaxe og mange andre projekter netop havde et stort nedrivningsprojekt, hvor man kunne bruge materialer fra, og det havde de jo, og plads. Så det er noget med logistikken, der kunne gå op i det projekt. Det er det jo ikke altid, at man har det, og det gør det svært at systematisere tilgangen, hvis man altid skal koordinere sine projekter. Så der er et nedrivningsprojekt, der kan bruges i nybyggeri. Det er egentlig måske ikke så meget spørgsmål, men en bemærkning, som vi lige kan reflektere over. Ja, helt enig. Ja. Fordi det er det, og det er derfor, det er også så vigtigt, at vi i Realdania i vores kommende indsats, at det er faktisk en af de ting, vi vil kigge nærmere på. Altså, fordi vi er meget bevidste om den her problemstilling, at de projekter, vi kender, at det er jo ikke super mange. Der har der været nogle særlige omstændigheder. Der har der været, at man enten har kunnet bruge egne materialer for et andet projekt, eller man har en portefølje, eller de ligger tæt på hinanden, eller der har været et sted, hvor man kunne opbevare materialer. Der har været sådan nogle særlige omstændigheder, der gjorde det, at det lykkes. Og hvis vi skal fra de der enkelte gode pilotprojekter til en værdighedspraksis, så skal vi jo arbejde med tilgængelighed. Altså tilgængelighed af materialer, tilgængelighed også af værktøj og viden, og dokumentation også, at det bliver lettere at forstå, hvad du har at gøre med, at du får lettere at få overblik over, hvor er der så materialer. Hvis jeg ikke selv har dem, hvor er de så? Vi kan kun ikke genkende det til problemstilling. Så er der et spørgsmål her. Har kommunerne talt om de praktiske udfordringer i at matche materialer fra nedrivninger med nybyggeri? Materiallager, logistik, digitalt overblik osv. Så lidt i forlængelse af det forrige bemærkning. Er det noget, der er fyldt i samtalerne? Ja, altså der er flere, der sådan egentlig godt gad have en total kortlægning af deres bygninger, netop som en i meget god tid, allerede mange år i forvejen, inden noget bliver revet ned, ved præcist, hvad der er, og hvad der kan genbruges, og kan tænke det ind i den tidlige designfase i et andet projekt. Men det er faktisk også noget, vi oplever i transition, en meget, meget øget efterspørgsel på at få lavet de her materialebanker, og have nogle donorbygninger, eller være bevidst om, ja, i god tid, hvad man har, og hvordan det kan indtænkes. Ja, ja. Ja, og du må ikke længere kalde det materialbank. Nej. Materialstation. Ja. men de er der jo, og der bliver arbejdet på at skabe overblik. Vi har støttet projektet, der hedder CirQ, og de er godt i gang med at egentlig lave det her platform, hvor de forskellige udbydere af genbrugsmaterialer kan tappe ind, og hvormed det kan blive skabt et overblik. Det er på vej, og det er også på regionalt niveau, at der er forskellige meget relevante initiativer på det, hvad det angår. Nu kan I se, at min kollega har lagt link ind til de der temaark, som jeg nævnte, der er netop blevet opdateret af Teknologisk Institut, og især linker hun til den, der handler om skadelige stoffer og problematisk affald. Så den kan man downloade der. Og alle syv år, og link til alle syv år også lagt ind. Så kan jeg se, at der for nu ikke er flere spørgsmål. Jeg har heller ikke flere spørgsmål, så jeg vil gerne sige tusind tak for den grundige gennemgang, Line. Og tak for de mange gode spørgsmål og for at være med online.
Og alle får tilsendt link til optagelsen og til de forskellige publikationer, og selvfølgelig også selve kortlægningen. Tusind tak for i dag. Ja, tusind tak for i dag, og ønsker alle en rigtig god dag. Hej hej. Hej hej.